tæppe? Kan du sætte dig på tæppe? Ja, jeg skal lige have den her gjort klar, ikke? Skal lige sætte den her hen. Så har vi lige det der. Så skal vi have lidt olie, ikke også? Dygtig skal der. Strøm på her, skat. Ja, skal lige have strøm på. Lige den der her. Og den der. Og så dygtig skat. Ja, dygtig. Ja. Lige have den her på, ikke? Ja. Så vi ordner lige om lidt, ikke også? Ja, så skal du se her, skat. Posen, den var der. Så skal du se her, skat. Det starter vi lige med at... Ja, du skal ordne. Vi starter lige med at redde håret her. Dygtig. Ja, du er dygtig. Ja, så dygtig. Og så tager vi lige med at sætte den her på. Yes. Så til sidst, så skal du nok få på det, ikke også? Skal vi se. Ja. Ja, du er dygtig, skatter. Nu er det orden her, ikke? Du er rigtig dygtig, men jeg tror lige, jeg vender dig lige sådan her, skat. Nu skal du se. Sådan her. Ja, så gør jeg lige her på ryggen, ikke også? Gør jeg lige her på ryggen, ikke også? Der. En god pige, ikke? Men du skal nok få på det på bagefter, ikke? Lige ordne lidt fast her, ikke? Skal vi ordne lidt her fast, ikke? Ordne lidt mere, ikke? Dygtig. Dygtig. Ja, så dygtig. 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 Så meget dygtig. Det er så flot. Det er bare dygtig til, skatter. Det er bare så dygtig til. Undskyld. Nu skal vi lige samle på så lille pause, hvor jeg lige samler pelsen sammen, ikke også? Lille pause, ikke også? Hvor jeg lige samler pelsen sammen. Og lige, så skal jeg lige gøre lidt mere, ikke også? Jeg skal lige gøre lidt mere. Vil du gerne den der? Skal der have lidt af den på sig? Okay, men jeg skal lige samle pelsen lidt sammen, ikke også? Så skal du nok. Så. Skal du have den der på? Okay, kan du komme lidt ind på håndklædet, så du ikke falder ned? Sådan der, ja. Så du får lidt af den der på. Du meget tæt ved kanten, ikke også? Jeg vil lige komme lidt mere ind her. Sådan.
lidt om, ikke også? Fordi jeg vil gerne lige... Kan du stå sådan her? Så må jeg lige gøre her på numsebumsen, ikke også? Det. Flot, skat. Mhm. Det er okay. Det er mere på det på lige om lidt, ikke også? Det er lige mere på det lige om lidt, ikke også? Ja. Det skal sige. Ja, skal vi så have mere på det? Ja. Så lige samle det her sammen igen, ikke også? Så lige samle det her sammen igen. Vil du gerne mere på det? Så kan jeg lige stille det der. Vil du gerne mere af det der? Vi samler pelsen sammen her, ikke også? Skal du se. Skal du se min pige. Ja. Nu skal du se min pige. Skal du så have mere på det? Jeg gerne. Kan du godt lide det der? Ja. Jeg skal bruge den her på det måske. Okay. Ja, du er så hurtig, skat. Du er så hurtig til at tage det. Den her, den skal også lige have lidt olie. Du vil lige ordne maven også hernede, ikke også? Så du får brugt det mere bagefter. Jeg vil lige ordne maven også, ikke også? Ja. Jeg vil lige ordne maven også. Så den der hen. Skal vi lige have den her på. Du er så sød, skat. Du er så en god pige, du er. Skal vi se her, skat. Nu skal vi lige have dig til at stå her, ikke også? Fordi nu skal vi ordne din mave hernede, ikke også, skat? Skal lige komme lidt frem her. Ja. Så hvis du lige står her, sådan her, så må man lige ordne her på maven. Så bliver den der drejet lidt, så vi kan se magsiden her. Og så bliver bedre fat i dig. Det er flot, skat. Du kan ikke så godt lide det, det ved jeg godt. Nu skal jeg lige have det ordentligt, ikke også? Lille pause. Prøv at se, jeg er ikke færdig endnu. Ja, der kan nemt komme nogle små knive herinde. Det er derfor, det er vigtigt, at vi klipper det, ikke også? Jeg er ikke så vild med det herinde, det ved jeg godt. Men du er dygtig. Skat. Skal jeg lige tage en lille pause? Jeg lige klø dig lidt. Prøv at se, jeg er ikke færdig endnu. Jeg er altså ikke helt færdig endnu, skat. Skal jeg lige gøre lidt heroppe på ryggen også igen. Lidt mere på ryggen, skat. Lidt mere her på ryggen, ikke også? Med den her.
Dygtig skat. Dygtig. Kan du få mere på det lige om lidt, ikke også? Kan du få mere på det lige om lidt? Der var det ikke så nemt der. Ja, der sad lidt fast der. Men det undskyld han der. Nu skal vi se her. Så samler vi lige det sammen, ikke også? Og så du lige får mere på det. Så er vi færdige med den. Så nu behøver vi ikke den her mere, men så er du mere på det, ikke også? Ja. Så er du lidt mere på det, ikke også? Og så vi ikke behøver mere nu, vel? Så er vi færdige nu. Så du bare lige på det, ikke også? Ja, så du bare lige på det. På den på den her, ikke også? Bare pakke den her sammen nu, ikke også? Så er vi færdige med den for nu, ikke også? Skal du se, skat. Ja, jeg skal lige være færdig med at samle. Jeg skal lige rydde op, ikke også? Ja, jeg skal lige rydde op, skat. Jeg skal nok gå en tur med dig, men jeg skal lige rydde op først, skat, ikke også? Jeg skal lige rydde op her med pelsen, ikke også? Øjeblik, jeg skal lige rydde pelsen op, ikke også? Så skal jeg nok gå ud med dig bagefter.